Så er der valg. Ingen slipper fri. Vi er taget ud i landet for at møde nogle af dem, som politikerne taler om, men som de ikke taler med. Lad os komme ud og se, hvad der sker. I dag skal vi besøge Allan Bo, der bor i en kolonihave lige uden for Randers. Efter jeg kom på efterløn, opdagede man, at man godt kunne bruge en sav, og at man i virkeligheden skulle have været tømrer eller håndværker af en eller anden art. Men sådan bestemmer man ikke selv, når man er 14 år i 1959. 60, tror jeg det var. Ja. Der bestemmer man. Der er det ens forældre, der siger, at du skal lære Allan Bo. Sådan er det. Savner du dit arbejde? Nej, overhovedet ikke. Altså, når man arbejder 42 år i industrien, det er rigeligt. Hvis jeg skulle vælge i dag, så ville jeg hellere være ude i naturen og arbejde. Det, der gør os til mennesker, det er, at vi arbejder sammen med nogen. Altså, vi laver noget sammen. Så finder man ud af, hvor man er henne og hvad man kan. Så det er en rigtig god skole. Der er mange mennesker, som også fra min gamle arbejdsplads, som jo så deres arbejdsplads som det eneste, de havde i livet. Altså. Og man kunne så se, når de gik på pension eller på efterløn, så døde de 2 år efter. Fordi at deres liv, det var deres arbejde. Nu taler man om at sætte pensionsalderen op løbende. Ja. Vil du kunne have holdt til dit arbejde, til du var 70 eller 71 år? Det kunne godt være, men jeg skulle regne med, at i den branche, jeg var i, der løftede vi jo flere tons papir om ugen. Og det har jeg altså gjort i 42 år. Det kan da godt være, at jeg kunne arbejde til 70, men så kan det være, at jeg krassede af, da jeg blev 71. Og det var ikke, altså hvorfor skulle, hvis nogen vil arbejde til de 71, så værsgo, det må de godt. Men de skal også have lov til at gå af, hvis de er 55, hvis de er slidt ned. Ja, sådan så er det altså udset fra et kolonihavehus i Randers. Vi ses.